Hej og velkommen til Foodappeal.dk. Jeg vil her give dig en guided tur til mit Foodappeal, som er Foodappeals gratis værktøj til at gøre din arbejdsdag mere overskuelig og effektiv. Så lad os komme i gang. Efter du er logget ind på mit Foodappeal.dk, har du på din startside en menu med punkterne: gemte opskrifter, mine links, mine madplaner, mit chatforum. Lad os tage en kort gennemgang af dem. Under gemte opskrifter kan du gemme opskrifter fra Foodappeal.dk, så du har hurtig adgang til dine favoritopskrifter. Under mine links kan du gemme links til dine opskrifter, inspirerende sider eller andre relevante hjemmesider, så har du alle de links, du bruger i din hverdag, samlet på ét sted. Under mine madplaner kan du nemt oprette og holde styr på dine ugentlige madplaner. Du kan tilføje opskrifter fra Foodappeal.dk's opskriftsdatabase eller bruge dine egne. Under dagsforberedelseslisten har du overblik over hver enkelt dags forberedelser, så du altid er et skridt foran. Du kan naturligvis også lave en indkøbsliste, som giver dig det fulde overblik over hele ugens indkøb. Det sidste, men bestemt ikke mindste, er mit chatforum, som giver dig mulighed for at udveksle viden og tips med andre professionelle køkkenfolk. Det var en lille introduktion til værktøjerne på mit Foodappeal. Jeg håber, at det har givet dig lyst til at komme i gang med at bruge det. Rigtig god fornøjelse.